kører jo ude i yderdistrikterne, der hvor der ikke kører så mange busser ellers. Og den blev permanent omkring 1. September, der havde byrådet vedtaget, at det skulle foregå. Men det var en prøveordning sidste år. Ja. Er det her en ny prøveordning, eller er vi over i en permanent ordning nu? Nej, vi er over i en permanent ordning. Der er afsat penge til ordningen. Jeg kan huske, at den første tur, eller en af de første ture, der var vi jo med ude og kigge på det. Og det var ikke fordi, at bussen var fyldt helt op, må vi sige. Hvor mange benytter sig af det? Der er en hel del, der benytter sig af den. Det kommer lidt an på vores rute, der kører ud fra Torslunde. Der er jo ikke så mange borgere derude, men der er en mellem 8 og 12, der benytter sig hver dag, eller hver mandag af den her ordning. Og så har vi strandbussen, den kører om onsdagen, og der har vi måttet sætte en større bus ind. Og der kører jævnligt mellem 15 og 20 med hver onsdag. Så det må vi jo så sige, at det er ret populært. Er det rent indkøb det her, eller ligger der nogle andre aspekter i det også? Nej, vi får ofte en melding om, når vi er rundt hos de ældre borgere, at der er også noget socialt i den bustur. Det er ikke alene det indkøb, der bliver gjort, men det er også det sociale. De møder gamle bekendte og stifter nye bekendtskaber på busturen og holder meget øje med hinanden også. De holder meget øje med hinanden. Det ligger der simpelthen en forebyggelse mod ensomhed i det her? Ja, det tror jeg egentlig, der gør for mange. Mm. Ja, og der er nogen, der kommer ud og oplever det at komme op i centret, som ikke havde mulighed for det ellers. Hvad synes I om den ordning her med bussen her? Det er lidt. Den er god. Jamen, vi kan ikke få noget bedre. Vi har været med fra første dag. Ikke ja, sådan, ja. Den startede i maj måned. Det har vi. Alle er meget begejstrede. Det er særligt godt om vinteren. Jeg tror, jeg har svigtet to gange. Ja. Det er jo, kan jo ske ved sygdom, ikke? Ja. Der er sådan lidt oplevelse i det også, udover at I kan købe ind. Sådan, I hygger jer. Vi får sludder. Vi får snakket sammen. Og vi taler samme sprog. Ja. Den kører om mandagen ude fra Torslunde. Og der kører den hver mandag fra kirken klokken 9, og så kører den forbi op igennem Ishøj Landsby og op til Kærbo Ældreboliger, og så kører den direkte i Ishøj Bycenter. Og det er om mandagen. Og om onsdagen kører den ned ved stranden, og der tager den Strandvejen og ned ad Tranekil Strandvej, og så kører den over til de ældrevenlige boliger over i Tranegården. Og så kører den direkte op til Ishøj Bycenter. Lise, har I noget indtryk af, at det er de samme kunder, der er i butikken, eller kommer der flere nye til? Der er mange, der er en del gengangere, men altså, vi går jo også, Dorte og jeg, når vi tager på vores hjemmebesøg hos de over 75 år, så gør vi jo stadigvæk opmærksom på bussen, som kører. Sådan så vi prøver at få nye til os, hvis der sidder nogen, som ikke er klar over, at bussen kører, så gør vi da opmærksom på det. Så, og nu skal jeg se, hvor hun har gjort alle mine varer, det søde menneske. Vi er ikke rent med nogen af dem. Vi kan jo fortælle, at bussen er jo for pensionister, der er gangbesværet, der bor i de yderområder. Leila Ditlev, vi er jo tydeligvis over i den boldgade, der hedder borgerservice, der hedder netværk, der hedder transport, altså hvor som kommer til at fylde meget, og det kunne vi se, det var jo glade mennesker, der her tog afsted, og både fik noget indkøb ud af det, noget praktisk hjælp, men tydeligvis også noget netværk. Hvor meget betyder det? Jamen det tror jeg næsten er alfa og omega, fordi der er ingen tvivl om, at det kan vi se på udsendelsen i, og det har jeg da også hørt, ikke? At man holder øje med hinanden, man ringer til hinanden, og man får dannet nogle netværksgrupper. Jeg tror, det betyder utrolig meget. Det har været vældig populært, det her. Det har det. Det kan vi jo se. De har det hyggeligt, og de har det rart.
Så netværk bliver skabt der. Det gør det også, når vi holder vores julearrangementer. Det gør det også, når vi holder vores skovture. Ja, det er jo en succes. Altså, folk møder jo op i stor stil og møder hinanden, og ja, det er dejligt. En ydergren af den del her, der er vi over det frivillige arbejde, og der støtter I jo meget op omkring det. Der ligger jo et skisma, fordi hvor går grænsen på frivilligt arbejde? Det har lige været debatteret, om man skulle give noget økonomisk støtte til frivilligt arbejde, og så er nogen, der har sagt, jamen, så er det ikke rigtig frivilligt mere, så vi er inden sådan et lidt gråt område, ikke? Men man kan sige, hvis man skal definere det, så snakker man vel lidt om, at indsatsen skal udføres ikke af kommunen og heller ikke af familien, men for eksempel ældre, der hjælper ældre. Det er jo nok den vej rundt, man skal kigge på det. Og der er jo, det kan jo også være, at vi snakkede om demente før. Netværksgrupper, det er jo også frivilligt socialt arbejde, at folk finder sammen, og man kan søge nogle økonomiske ressourcer til at komme lidt i gang. Måske få nogle gode foredragsholder. Så det er det, jeg opfatter lidt ved frivilligt socialt arbejde. Ja, Bent. Jeg synes, at vi har et godt eksempel her i Ishøj Kommune på frivilligt arbejde. Og det synes jeg, det er et fantastisk stort og dygtigt stykke arbejde, der bliver lavet af Ældre Sagen med deres besøgsvensordning. Jeg synes, det er meget, meget flot, at ulønnede mennesker går ind og laver det store stykke sociale arbejde, som det i virkeligheden er, at gå ud som besøgsven. Der er ingen penge i det for den enkelte. Det er fuldstændig frivilligt. Det er flot. Man kunne så sige, om ikke det burde være en kommunal opgave, men det spænder nok for vidt på en anden måde. Men vi har det jo her i Ishøj, og jeg synes eksempel Ældresagens arbejde, det er et godt eksempel, og det er et flot stykke arbejde, Ældresagen laver her i kommunen med det. Ja, for hvor går grænsen? For man kunne måske godt med rette sige, at der ville være nogen i personalegruppen, der ville sige, jamen hov, nu begynder I at lægge noget af arbejdet over som noget frivilligt, og så kan der selvfølgelig spares nogle penge, men også nogle jobs. Leila? Jamen, jeg tror meget, at det sker i et samarbejde med hjemmehjælperne, fordi jeg ved for eksempel Ældresagen og besøgstjenesten, der tager de jo kontakt til vores hjemmehjælper og siger, der må være nogen, der sidder lidt ensomme, som har brug for at få en ven på besøg til at snakke og handle med sig. Jeg tror, der sker et samarbejde. Jeg tror ikke, man behøver være bange for, at man går ind og tager en andens arbejde der. Jeg tror, der er en klar definering et eller andet sted af, hvad er frivilligt socialt arbejde og hvad er en kommunal opgave. Ja. Bent og så Ole. Og du spurgte om, hvor går grænsen. Jeg vil godt sige, at grænsen går altså der, hvor man ikke kan regne med, at man får frivillig hjælp til at gå hjem og gøre rent ved folk. Det er altså hjemmehjælper. Vi skal ikke konflikte med deres fagforening. Okay. Ole? Nå, man skal jo ikke starte med at sætte grænser op. Man skal jo starte med at få det til at fungere i form for samarbejde. Og så tror jeg, det udvikler sig ganske naturligt. Vi har en igen på telefonen. Og hvem er det? Ja, det er Mingo fra Ishøj her, jeg lige vil sige. Velkommen. Jeg er fra pensionstuen. Jeg kører mad ud hver dag de sidste 8 år, så jeg ved jo, hvad jeg snakker om med hensyn til at køre mad ud til pensionister. Det er virkelig et godt system. Fordi vi har jo også lidt social kontakt med dem ved, at vi er der hver dag. Vi kan mærke, hvis de bliver forandret. Så ringer vi jo til hjemmeplejen med det samme. Så der er virkelig tjek på de ældre der. Og hvis der mangler en pære, så skifter vi en pære eller uger går i stå, så trækker vi det op. Vi laver sådan flere små ting på madturen. Vinko, og hvis falde, så hjælper vi dem også op selvfølgelig og sådan noget. Eller ringer til hjemmeplejen, hvis det ikke kan løfte. Så det er et godt system, og det fandt Vandensbæk også ud af her i januar i år. At det var smart at kontrollere de ældre samtidig med, at man kører mad ud. Så det er et virkelig godt system. Det skal helt forhåbentlig ikke laves om. Du er ikke i tvivl om, at de ældre er glade for det her? Det er helt sikkert. Det lyder sørme godt. Det kan jeg næsten få på skrift, hvis du vil have det. Tak, fordi det var nok en rar kommentar, den her. Jo, det synes jeg lige skal med, fordi det er ligesom, det er rart at vide, altså det, de føler sig trygt ved, at vi kommer med mad. Ja. Vi havde der en på stranden, hun skulle kun have mad på grund af, at hun vidste, at der blev der kontrol med hende hver dag. Det lyder godt. Det er jo en vis god tryghed også for borgerne, ikke? Ja. Vinko, tak fordi du ringede. Jo, det er helt i orden. Hej. Hej. Så skal vi tale om akutplads til aflastning. Den fylder jo også noget i planen der. Hvad er en akutplads, Leila? Ja, en akutplads er jo en aflastningsplads, for eksempel for pårørende. Og det er faktisk en meget god ting at have i en kommune, hvor mange ægtefæller passer en syg ægtefælle. Og her kan man så komme ned og være som aflastning i et par dage. Man kan også komme derned, hvis man har det rigtig dårligt, og blive genoptrænet dernede.
Men det er egentlig det, vi taler om, når vi taler om akutpladser. Det er ikke de her pladser, I godt vil spare på, for ligesom at tørre økonomien af på amterne, som vi jo ved ofte brokker sig, fordi der jo kommer ældre fra kommunerne ind, så bliver de behandlet på sygehusene, og så går der meget, meget lang tid, før de kan vende tilbage igen. De ligger på de langtidsmedicinske afdelinger. Og så siger amterne, det er fordi kommunerne gerne vil spare penge lige præcis på akutpladserne. Det er ikke derfor, vi har dem i hvert fald, men det er da klart, at hvis der bliver en borger udskrevet fra hospitalet, som ikke er rask nok og har brug for noget genoptræning for at komme hjem igen, så bruges pladsen også til det. Men det væsentlige, det er aflastningen. Der er ingen tvivl om, at det kan være hårdt at have en syg ægtefælle, som man passer hver dag. Og der har man altså brug for måske at kunne gå til damefrisøren eller til lægen, eller gå i biografen, eller hvad ved jeg, en gang imellem. Og så har man en mulighed for at få noget aflastning. Så det er det, jeg synes, der er det rigtig gode ved den ordning. Ja. Vi har en telefon igen. Nej, ikke endnu, får jeg at vide. Hvad der har? Nu. Ja, det er sådan med teknikken. Vicky Petersen, er du med os? Hallo? Hallo? Vicky, kan du høre mig? Ja, det er godt. Vicky Petersen. Velkommen her i studiet, og nu kan vi alle sammen høre dig. Du har et spørgsmål eller en kommentar? Ja, det er mere en kommentar. Jeg synes også, det er en meget flot pjæse, plan I har lavet for ældre- og handicapområdet. Men det, som jeg savner nævnt i planen, det er de udviklingshemmede. Er det en fejl? Nej, der bliver rystet her på hovedet, det er Ole Bjørstrup. Nej, vi har været lidt inde på det før. Det er jo ikke en fejl. Alt det er jo ikke nævnt i denne her plan. Men der bliver selvfølgelig også arbejde for de udviklingshemmede. Det mener jeg jo også, der er blevet i Ishøj Kommune allerede. Og det vil der fortsat blive, så det er ikke en fejl, og det er ikke et udtryk for, at der ikke bliver arbejdet med det. Det kan vi da godt love. Jamen, jeg giver dig ret i, at der bliver arbejdet meget for de udviklingshemmede. Vi har jo en forældreforening i Ishøj Kommune 22-foreningen, og det er rigtigt. Men jeg synes, at der mangler at blive nævnt præcis det område i den her fine plan. Og det var det, jeg ville kommentere. Jo. Der bliver i hvert fald arbejdet med spørgsmålet. Det kan vi love dig. Ja, men det lyder godt. Tak. Ja. Så skal vi tale om sundhedspolitik. Den fylder faktisk næsten en hel side. Jeg vil egentlig godt høre, hvad en sundhedspolitik egentlig er for noget. Er det sådan en udvidet Matas-forretning? Eller hvad? Hvem er jeg ved at svare på det? Det er ikke en udvidet Matas-forretning, men måske vil der også være nogle produkter i den, som man kan købe i en Matas-forretning. Men det er jo meget målrettet på folk, som er nogenlunde sunde og raske, og selv kan bevæge sig afsted. Altså man kan få nogle sygeplejer, terapeutydelser, det kan man give lidt mere fleksibel ved, at borgeren selv kommer ned, frem for at man skal opsøge borgeren i hjemmet. Man kan få soveskift, man kan måske bestille medicin, og man kan få forskellige doseringer. Vi kan lave sundhedsoplysning, vi kan lave kostvejledning, vi kan lave rygestopkurser, og vi kan lave motion. Altså alt sådan noget skulle den butik indeholde. Er det sådan en lokal kommunal skadestue? Ja, det kunne man måske godt kalde den lidt. Ja. Hvor har I fået forbilledet fra? Vi kigger lidt på, hvad de andre kommuner gør, og tager nogle gode idéer derfra. Hvad gør de? Jamen, andre kommuner har jo også lavet sundhedsbutikker, og det har vist sig at være en meget god succes. Det skal så ligge meget centralt i nærheden, for eksempel af et plejehjem eller et dagcenter, der hvor folk har sin daglige gang. Jeg tror, det vil være vigtigt, at man selv opsøger sin egen læge, og man kan sige det i gåseøjne, frem for at man kommer hjem til borgeren. Hvor skal sådan en butik ligge henne? Jamen, det. Jamen, vi har jo peget på, at det kan ligge i nærheden af Kærbo, hvor der kommer flest ældre. Ja. Hvor der er mest liv i det hele taget i form af dagcenter. Og hvor mange andre funktioner også er samlet. Hjælpemidler. Mm. Også der. Og derfor ville det være mest fornuftigt, at hele den funktion blev bygget i forbindelse med Kærbo. Ja. Frem for den, altså det skal jo også ligge centralt i forhold til de mennesker, der kommer. Det kan jo ikke nytte at lægge den i en udkant, hvor der ikke kommer ret mange ældre og noget fælles. Men hvad vil det betyde personalemæssigt? Fordi det, sådan som jeg hører jer sige det, så vil det jo være fagnet ret vidt rent fagligt set. Det vil sige sygeplejersker og terapeuter og andre inde i sådan en,
en enhed. Jamen, det gør vel heller ikke noget. Altså, jeg ser det da også sådan, at hvis man kan få samlet ekspertise, det får man jo også, samtidig med, at det er et, du kaldte det et godt tilbud, det må man som gerne kalde det. Men det vil det jo blive, hvis man får samlet alle de funktioner, der er lagt op til i sundhedspolitikken. Så tror jeg i og for sig, at du får et center af en eller anden art, der betyder, at de mennesker, der kan komme sådan et sted, og det er da rigtigt nok, at det kræver, at man selv kan komme. Det er altså ikke mennesker, som har det rigtig skidt, for de vil jo aldrig kunne komme sådan et sted. Og på den måde får vi altså mere ekspertise samlet, som ligesom kan gå ind og hjælpe hinanden en lille smule, og også give en bedre vejledning over for borgeren, der så kommer. Det tror jeg, der kun er en fordel. Ja, vi har faktisk en telefon igen. Inge Johansen, er du med? Ja, det er jeg. Velkommen. Jo, tak skal du have. Og jeg kan se, at det er lige præcis noget om sådan en butik, du vil spørge om. Ja, jeg vil høre, hvornår åbner sådan en sundhedsbutik. Sådan. Ja, det er et godt spørgsmål. Men det er jo så lige præcis noget af det, der er med i vores ønsker for fremtiden. Jeg skal lige sige, nu sagde jeg, at vi kigger lidt på andre kommuner, når vi snakker sundhedspolitik, men retfærdigvis bliver jeg også nødt til at sige, at det faktisk var et af de forslag, der kom op, da vi havde alle arbejdsgrupperne omkring vores ældreundersøgelse. Men det er noget, der er prioriteret. Altså det bliver nævnt, jeg tror også, at borgmesteren havde det med i sin budgettale, så det er i hvert fald noget, vi vil arbejde hen imod at få etableret hurtigst muligt, men jeg tør ikke sige noget om, hvornår. Jeg ved ikke, om andre tør det. Ole Bjørstrup. Jo, jeg vil da gerne komme med et bud på det, men jeg tror, det vil nok tage et par år, så er den etableret. Har du selv brug for sådan en butik, Inge Johansson? Nej, ikke lige i øjeblikket. Ikke lige i øjeblikket? Nej. Jeg kommer til at tænke på, hvis man nu giver sådan et tilbud, risikerer vi så, at når der bliver sådan lidt adgang ind i en sundhedsservice, at den bliver overrendt? Ja, det tror jeg da nok, den ville blive, fordi det ville være lidt nemmere. Ja, det siger I. Ja. Det er jo ydelser, som i dag gives på en eller anden måde ved, at man kommer i borgerens hjem. Det kan da godt være, at man vil finde et leje på et eller andet tidspunkt, men det er jo altid en god ting at gå ned og få råd og vejledning. Det vil jeg ikke være specielt bekymret for. Nej. Det vil jeg ikke. Det ser vi frem til. Ja, det gør vi i hvert fald. Vil du markere det, Ole? Nej, ikke specielt, fordi der er jo ingen grund til at sige mere, at vi må vurdere, hvor mange der kommer, og så må det jo indrettes efter det. Ja. Tak, fordi du ringede ind. Jo, tak. Så vi vil gerne over og tale lidt omkring personale, arbejdsmiljø, tiltrækning af medarbejdere. Og faktisk så var I jo i en situation, nu skal vi se det video, fordi der var jo et par ishøj-instruktører, der blev hedret her i sidste uge, og det skal vi lige se et lille videoindslag med. Hjemmehjælp og hjemmepleje er nøgleområder inden for ældre- og handicapområdet. Her er det især arbejdsmiljø og udformningen af jobfunktioner, der arbejdes med. Forleden kunne det konkret ses ved, at to hjemmehjælpere fra Ishøj Kommune fik tildelt en arbejdsmiljøpris, den såkaldte Herkulespris. Goddag og velkommen til Rygpris overrækkelse af Herkules. I 1996 startede Pensum og Fora rygkampagnen. Og i 1998 begyndte vi at uddele Herkules rygpris, så den er altså uddelt for 4 år i træk. Og formålet er, at med den lille forskel med at passe på vores ryg, så skal vi gøre den store forskel i det lange løb. Det vil sige, at vi får en sund ryg og et godt liv. Og det har I to piger fra Kærbo vist siden 98. I har været igangsætter og initiativtager, og derfor har I fået gruppeprisen i Københavns Amt. Og det siger jeg til lykke med. Tak. Arbejdsmiljø er noget, vi har haft på dagsordenen i mange år. Og man kan sige, at vi har skærpet det efter, at vi lavede kvalitetsundersøgelsen tilbage i 99. Der var vi ude og spørge personalet, hvad er der vigtigt? Hvad synes I, der er vigtigt, vi skal arbejde med? Og der var blandt andet en af de ting, som personalet der gjorde opmærksom på, det var, at det er vigtigt, at vi også har medindflydelse på vores arbejde, og det er vigtigt, at vi snakker arbejdsmiljø. Det er et meget hårdt arbejdsområde, og derfor er det rigtig vigtigt, at der er fokus på sikkerhed. Det er en af tingene, og så kan det selvfølgelig også være hårdt psykisk.
der er tid. Det er, det er meget presset tidsmæssigt, ja. Det er det. Ja. Vi har jo ikke køretid imellem borgerne, og det gør, at det kan virke meget presset allerede fra starten af. Vi har et ønske om at få nedbragt antallet af arbejdsskader, og vi har også et ønske om, at vi har nedbragt, eller kan nedbringe sygefraværet. Men det er fordi, det er et problem, eller det har været et problem? Ja, vi har haft løfteskader, som man kalder det. Og derfor så laver vi det korps af ryginstruktører, som tilbage i 98, hvor vi så i sidste uge fik Herkulesprisen til to af dem. Ikke? Vi har gennem flere år arbejdet med forflytninger, hvor vi har uddannet ryginstruktører, som både laver faste kurser til personalet, og som er ude også at vejlede i konkrete situationer. Og det vil sige simpelthen, at det er allermest belastende i virkeligheden i det arbejde, det er der, hvor man skal flytte. Klienten flytte fra en seng til en vaskesituation eller noget andet. Ja, det er en af de belastende situationer. En anden område, der er belastet, det er jo også det meget rengøring, som der jo selvfølgelig også følger med jobbet. Og det er flere gange støvsugning om dagen og gulvvask og ordne badeværelser. Og der har vi også arbejdet meget med, hvad er det for rengøringsmidler, der bliver brugt? Hvad er det for redskaber, der bliver brugt? Og sikkerhedsrepræsentanterne har udarbejdet pjecer til både der til borgerne og til medarbejderne, hvor vi beskriver, hvorfor er det vigtigt. Det har betydet utrolig meget i hverdagen. Hvis man har for eksempel på en dag har man måske tre rengøringer, og hvis du er ude og støvsuger alle tre steder, og støvsugerne ikke passer i højden, så går man hjem med ondt i ryggen. Det sker ikke mere, for med de tiltag, som der er blevet gjort, så kan vi indstille støvsuger og mopper efter højde. Og det har givet en bedre bedre arbejdsstillinger for os, og det betyder meget i hverdagen. Det gør det. Er det så noget, der også smitter af på det med arbejdsglæde og arbejdsmiljø i øvrigt? Ja, det gør det. Hvis man går hjem fra sit arbejde, og man ikke er fysisk træt og udbrændt, og man ikke... at man ikke har ondt nogen steder, det betyder utrolig meget. Det giver en større arbejdsglæde, det gør det. Udover det fysiske arbejdsmiljø spiller ting som medindflydelse, videreuddannelse og det psykiske arbejdsmiljø også en vigtig rolle, når det gælder om at fastholde og tiltrække personale inden for ældreområdet. Vi sætter jo ind på flere fronter, også omkring medinddragelse af personalet. Så der er jo også tilført området ressourcer, hvor vi, fordi at vi har skal have mere mulighed for at komme i dialog med hinanden, og det vil sige, få talt om, hvorfor kan det være svært at komme i et hjem, kan det være nogle svære arbejdsstillinger, eller kan der være andre årsager. Og morgenmøder er noget, vi har indført her i det her år, hvor alle medarbejdere mødes hver morgen, og lige giver dagen af, hvordan ser det ud, kan vi nå det, vi skal, eller er vi for presset, og hvordan kan vi hjælpe hinanden, og også grupperne indbyrdes. Det giver en anden arbejdsglæde, hvis man selv føler, at man er med til at skabe noget, og man er med til at planlægge sin hverdag, og man bliver hørt. Det er en vigtig ting, at man ikke føler, at man bare skal lave sit arbejde og ikke sådan tænke over, hvad det er, man går og laver. Der er det vigtigt, at man bliver hørt, og det er jo så også en af tingene, der gør med arbejdsmiljøet. Det er jo, at de idéer, der er kommet med, lad os tage støvsuger og tilsko, det er jo fordi, at medarbejderne er blevet hørt, at der har været nogle problemer. Og så føler man, at man bliver taget seriøst. Der skal meget til for at rekruttere og fastholde de mennesker, vi har. Og det skal gøres meget mere spændende. Vi skal også have nogle succeshistorier for det område, for ellers kan vi ikke tiltrække. Når du læser avisen, så hører du, hvor dårligt det er, hvor dårlig er lønnen, og hvor mange kommer til skade, og hvor meget er folk syge. Og så skal vi altså have vendt den bøtte med nogle succeshistorier. Og der skal vi have forskellige former for uddannelse. Vi har et stort uddannelsesbudget, og vi har et stort arbejde kørende. Vi har en uddannelseskonsulent tilknyttet afdelingen på fuld tid. Så meget lægger vi vægt på det. Og det gælder jo så for elever, og det er for voksne elever, og det er også for de ansatte. Vi har kørt kurser i kommunikation, fordi hjemmehjælperne er jo hos borgerne, og det er svært at kommunikere. Hvordan opfatter man det, der bliver sagt, og hvad tror man? Der er også noget med kropssprog og så videre. Så der har vi haft en stor kursusrække, hvor alle vores hjemmehjælpere har været igennem, og vores sygeplejersker også i det der med at kommunikere, både indbyrdes, men også ude af sprog. Så der
hvis vi skal tro på alle de forudsigelser, der er på arbejdsmarkedet omkring det her, så er det tydeligvis så er det inden for de områder, hvor det bliver svært at fastholde personalet. Hvad vil I gøre? Løn? Mere løn, eller hvad? Løn og uddannelse. Ja. Og som det jo også blev sagt, altså skabe en spændende arbejdsplads, det tror jeg er meget vigtigt, fordi en ting er at have et arbejde, en anden ting er, hvad arbejdet indeholder. Og jeg tror på, at man bliver nødt til at være mere fleksibel inden for faggrupperne. Der bliver lukket op for det nu. Mm. Altså en hjemmehjælper kan godt lave lidt social- og sundhedsassistent arbejde. En social- og sundhedsassistent kan godt lave lidt sygeplejerske arbejde. En sygeplejerske kan godt lave lidt lægearbejde. Men det mener jeg, man bliver nødt til at gå lidt mere ind på de forskellige fagområder. Det skal være spændende, og så tror jeg virkelig på det der med arbejdsmiljøet. Det betyder meget. Vi så det der med Herkulesprisen. Det var en rigtig god oplevelse for dem alle sammen. De var glade, de var stolte, og ja, det var vi andre som endte også. Og det har vist, at folks arbejdsskader, de er altså blevet færre. Og det er en lidt hård branche at være i, så fleksibilitet og spændende og kompetence og ture at lægge ud og have tillid til, det tror jeg er det, vi skal drive medarbejderne til. Noget af det, vi jo har hørt i årens løb, det er de lidt skuffede hjemmehjælpere, som jo, da de tog jobbet i sin tid, mente, at der lå noget støvsugning og noget indkøb, og så lå der meget kontakt og omsorg i det. Og hvor det, de har klaget over, det er, at den del af det, som de synes var spændende, det er der blevet mindre og mindre af, sådan at det blev lidt for hastet støvsugning, lidt for hastet indkøb, og så er de drønnet videre til en ny opgave, der skulle løses. Er det et område, vi vil se, vil blive ændret for at fastholde arbejdskraft, sådan at de får noget mere af det omsorgsarbejde? Du er nødt til at arbejde med det, lad mig sige det sådan, for at få mindre personaleudskiftning. Så det, jeg vil ellers sige, så må man bruge nogle kræfter og nogle ressourcer på, at det skal lykkes. Det tror jeg vil komme alle mennesker til gavn og arbejde videre i den retning. Det tror jeg er en god del. Det er vigtigt både at tiltrække unge, men jo også fastholde de ældre medarbejdere, eller dem, som i det hele taget er i systemet. Så der er ingen tvivl om, der er lidt en stor udfordring. Bent? Nå, der er ingen tvivl om, at man skal satse på, at der bliver et bedre arbejdsmiljø for personale. Vi skriver over 2001, og selvfølgelig skal der tænkes på det bedst mulige arbejdsmiljø. Men som foranværende forbundsformand, så vil jeg godt sige, at I kan også godt begynde at tænke på, at folk skal have en respektabel løn inden for det område, for det er jo ikke det område, hvor man får de største lønninger. Det skal I have med. I skal være glade for, at det ikke er mig, der skal forhandle løn for de personer. Jamen. Det var en indskudt bemærkning, undskyld. Men bliver det sådan en udbud efterspørgselsmekanisme, der kommer? Det gør det muligvis, men altså, jeg synes da også, at lønnen spiller en rolle. Selvfølgelig gør den det. Mm. Selvom der er andre ting, der spiller en rolle, så vil lønnen altid være en væsentlig faktor. Det kommer vi jo ikke udenom, ligegyldigt, hvad det er for faggrupper, vi snakker om. Og det gør det selvfølgelig også helt. Ja. Så kan man sige som en indskudbemærkning, hvis vi gerne vil tiltrække mænd, så bliver vi nødt til at hæve lønnen. Ellers kommer det ikke. Nej. Og så skal der være lige løn. Så skal der være lige løn. Ja, der skal i hvert fald være ligestilling, lad os sige det sådan. Der er kommet to ind til debat. Der er ikke meget debat i det, for det er rent ros. Okay. Det ene, det er Bettina Andersen fra Køge, der siger, at der er man faktisk ret misundelig på den ældre handicapplan, der findes. Den mangler i mange kommuner. Tillykke med det. Det var sådan lidt ros. Og det samme skriver faktisk Niels Borger, som vi jo kender her fra Ishøj. Så der var lige lidt ros her på den. Det sidste, vi skal ind på, vi kan jo tale meget længe. Vi har talt meget længe, da vi har været godt varmt her i studiet nu. Men det sidste, vi skal ind og have fat i, det er afsnittet omkring de psykisk syge. Men det troede jeg faktisk var en opgave ikke for kommunen, men for amtet. Altså man kan sige, hvis ikke amtet eller hvis ikke kommunen påtager sig opgaven, så sker der jo ikke noget. Altså det vi gør i Ishøj Kommune, det er jo, at vi har lavet bofællesskab for psykisk syge. Vi er faktisk rigtig langt på vej. Vi er også ved at gå i gang med at lave en psykiatriplan. Men der hvor kommunen går ind og gør noget, det er jo der, hvor man siger et tilbud, hvor borgeren stort set kan klare sig selv med hjælp. Altså vi har ikke nogen døgnovervågning af vores psykisk syge. Og hvis ikke vi laver noget for dem, så sidder de ude omkring i lejlighederne. Så de er jo synlige nok i kommunen i forvejen, så det er mere værdigt, det vi er i gang med at gøre, at man har nogle tilbud for de psykisk syge. Ellers sker der ikke noget, det må vi erkende. Hmm. Men det er ikke et område, som ofte har været, det er sådan noget, det, man har haft lidt berøringsangst over for lige præcis det område. Det er jo, det er jo det, der har været problemet i mange år.
og det er da rigtigt, som det bliver sagt, jamen så må kommunerne da selv gøre noget i den her forbindelse, ligesom vi har gjort her i Ishøj Kommune. Der er ingen anden vej i håb om, at de mennesker synes, her får de nogle steder, de kan komme. Jamen, så hører man, at andre går derop, og så kommer man måske selv med en dag og så videre, eller over et hus. Og det er sådan noget, der hjælper. Det hjælper utrolig meget. De værste tidspunkter er i øvrigt i weekenderne, hvor det går helt galt en gang imellem. Og det er der, det må man så være lidt opmærksom på. Her kan man måske også sætte lidt ind og prøve at forebygge lidt. Det er en meget vigtig indsats, synes jeg, og det er en vigtig, at denne indsats ikke bliver glemt. Vi kom rundt, måske ikke helt rundt, og vi kunne godt have været meget mere i dybden, fordi selve planen den er jo stor, men der er taget hul på debatten nu, og folk kan blande sig. Vi vil sige, at denne udsendelse den bliver genudsendt i morgen tirsdag den 9. oktober kl. 10 samt søndag den 14. oktober kl. 20. Og ligeledes så kan den vælges på Tag Selv TV på kanal S11, og der vil den i øvrigt ligge året ud. Vores tid er gået, og jeg vil sige tak til gæsterne i studiet, og jeg vil sige tak til seerne. Og husk, hvis du stadigvæk har spørgsmål, ja, så kan de skrives på Ishøj Kommunes hjemmeside på adressen www.ishoj.dk/ældreplan. Du kan selvfølgelig også kontakte Social- og Sundhedsforvaltningen direkte på telefon. Jeg siger nu tak for nu, og på gensyn.